Please. Action! Du forkæler dig i, jeg tager den her stol. Det skal også have noget at se på, ikke? Videoen er i gang. Hvis du gør det en gang, så... Tyve smil til kameraet. Ja, og I holder også øje med det. Velkommen til. Jeg har troet radioaktivitet. Jeg starter med at fortælle, hvordan et atom ser ud. Et atom har en kerne, hvor i der er protoner og neutroner. Og udenom ligger så skaller, hvor der er elektroner. Protonerne er positivt lavet, og elektronerne er negativt lavet. Og protoner og neutroner er det samme neutroner. Det kan så udregne ved, at vi siger, at jeg har Z plus N er lige med A. Og der er fire forskellige radioaktivitetsformer. Der er alfa, hvor der kommer en heliumkerne ud. Og så er det beta minus, hvor der kommer og vi har en proton, som har en masse og en ladning, som så bliver til en neutron, som har en i masse og 0 i ladning, plus en elektron, som har 0 i masse og minus 1 ladning. Og det er ikke rigtigt. En proton, som har en ladning. Og en neutron. Den her ved vi ikke helt, hvorfor er her. Vi ved bare, at den er der, fordi at der skal være lige meget energi på begge sider. Og så er massetallet, eller nuklontallet, det er bevaret, og ladningen er bevaret. Og så har vi også en, der hedder beta plus. Vi har en neutron, som bliver til en proton. Og en elektron og en antineutrino. Og igen er masse og ladning bevaret. Og så har vi også gamma, som, hvor vi giver et eksempel. Så har vi for eksempel barium 137, som så har et overskud af energi, som så bliver til barium plus en proton. Selvfølgelig stadig 137. Så har vi også det, der hedder K-indfang eller elektronindfangning. Og der sker simpelthen det, at en af elektronerne i den inderste skal, den kommer ind i en proton. Og derved får vi jo så, at en elektron plus en proton, det bliver til en neutron. Og så har vi det som, så har vi en formel for aktiviteten. Den opskrives som A af T er lige med A0 gange
opløftet i T over det halve. Hvor A og T, det er det, der er efter tiden T. A0, det er det, vi har til at starte med, og til halve, det er halveringstiden. Vi kan også udregne A på en anden måde, hvor vi har så har vi den her formel, den angiver så, hvor mange kerner der er efter tiden T. Så har vi en 0, som er, hvor mange kerner der er til at starte med, og så ganger vi det med en halv, igen opløftet i T over T halve. Og A kan man så også godt skrive som A lige en konstant K, som vi bare lige kalder den, gange M. Og for Gammas rulling, der kan man også regne halveringstykkelse af et stof ud. Så man, det er formlen for det er så I af x lige med I0 gange en halv opløftet i x divideret med x halve. Hvor I x det er så hvor stor intensiteten er efter at det er kommet igennem en bestemt tykkelse af et stof x. Så x det angiver tykkelsen for det stof. I 0 det er selvfølgelig hvor meget vi har til at starte med, og så x halve det er halveringstykkelsen. Og så vil jeg lige hurtigt sige noget om kernekortet. Kernekortet det er et kort, som angiver alle isotoper, altså isotop den afhænger af, hvor mange neutroner der er inde i kernen af et stof. Og hen af x-aksen der er alle neutroner, og op af y-aksen der er alle protoner, eller ja, antal protoner. Og så hvis man finder et stof, som for eksempel er beta minus, her for eksempel, så ved man så, fordi at den så mister en proton, man får en neutron, så vil den så gå en ned. Hvad indikerer x- og y-aksen? Kan du starte med? Så er det let at finde. Altså det er det antal neutroner og antal protoner. Og hvis neutrontallet så, eller hvis antallet af neutroner stiger, og antallet af protoner falder. Så man går en hen og en ned. Ja, og ved alfa der vil den så miste 2 protoner og 2 neutroner, så den vil så gå 2 ned og 2 til venstre. Vi har også det, der hedder spontan fission. Ved fission, der sker det så det, at vi har en kerne, en tilfældig kerne, som jeg lige tegner ud. Det er ikke en rigtig kerne, det var et eksempel. Og så sker der det, at der kommer en neutron, der simpelthen smadrer ind i den her kerne, og så vil kernen dele sig i to.
der er også det, der hedder fusion. Der sker det så det, at to kerner, de ramler ind i hinanden. De kommer sammen. Og så danner de en større kerne. Kunne du fortælle os noget om dosimetri? Ja, dosimetri, det er noget om, hvor meget det bliver optaget i ens krop af forskellige strålinger. Dosis angives, dosis kaldes D. Det er lige med energien på det absorberede stråling, divideret med massen. Det her det angives så i joule, og det her i kilo. Og den enhed kaldes så grain. Men altså, så er forskellige former for radioaktivitet har en forskellig kvalitetsfaktor. Alfa har en meget høj kvalitetsfaktor, fordi den er så stor og tung, så hvis den får den ind i kroppen, så vil den gøre mere skade. Til gengæld har den sværere ved at komme ind i kroppen, fordi at den netop er så stor, så skal den trænge igennem hele huden og sådan noget. Hvorimod gamma, som er meget lille, det vil så være lettere ved at komme ind i kroppen, men til gengæld, når du så er inde, så vil det ikke gøre helt en stor skade. Og det kaldes så kvalitetsfaktor. Og der kan man så sige, at D gange U, det så er som så angiver, hvor meget skade det vil gøre inde i kroppen. Altså, sådan man har bedre styr på det. Det angives i sievert, som igen er joule per kilo, men fordi at det så angiver noget andet, så har man så skilt ad fra grain og sievert. Ja. Du kunne fortælle os lidt om kernekraft i verden. Altså, man har sådan 3 forholdsregler for folk, der arbejder med radioaktivitet. Den ene det er, at de skal have afskærmning, den anden det er, at de skal ikke være derinde for lang tid med det her radioaktivitet. Og så den tredje, det er så afstand. Og så er det noget med, at 50 millisievert, det er maks for folk, der arbejder med det. Og så hvis man overskrider den her grænse, så vil det så være større sandsynlighed for, at man kan få kræft eller andre sygdomme. Og det der sker er, når der kommer radioaktiv stråling ind i kroppen, så kan det ionisere. Det gør det ved, at det kommer ind i nogle celler, og så fordi de her celler, de ioniserer dem, og så muterer cellerne sig. Og det kan så danne en kræftcelle, som så vil udvikle sig. Eller kan udvikle sig. Var det ikke det? Jamen, jeg har hørt det her. Yes. Velkommen til egentlig det imaginære imaginære dør. Ja. Jeg synes, han klarer det rigtig godt. Han kom ind på alt det, jeg gerne vil høre. Han forklarede alt rigtig, rigtig godt, ja. Ja. Jeg kunne ikke lokke ham til at komme herind igen. Kan du blive hen? Jo.
Har vi lige nogle spørgsmål eller hvad? Ja. Vi er ikke helt færdige med det. Jamen altså, du havde jo... Jeg kunne godt tænke mig at se, at du forklarede, hvad der skete med nukleontallet ved elektronelefanten. Det tror jeg, du kunne. Jamen, der sker jo bare det samme som med beta plus, fordi at jeg kan se, at det lyder om, det der. Fordi her har vi så en proton og en elektron, altså så mister den så en proton, og så får den en elektron i stedet for. Hvilket jo så også sker her, hvor vi har en proton, hvor vi så får en elektron, neutron i stedet for. Ja. Kan du et andet ord for at have for meget energi? Det snakker du om ved gammastråling. Starter med E. Slutter på citeret. Altså når en kerne som for eksempel, eller ikke en kerne, en stof som for eksempel barium er exciteret, så vil det sådan for meget energi. Hvordan kan det være, at halveringstiden og aktiviteten hænger sammen? Altså at de er proportionelle. Hvordan hænger det sammen? Vi kigger på formlen. Det fortalte du, at de var sammen, at den konstant bandt dem sammen. Altså lige fra proportionalitet. Hvordan kan det være, at de er det? Altså de her to, det er jo fordi, at når du har færre kerner, så er der også færre kerner, som kan reagere, som så kan udsende flere strålinger. Jeg kunne ikke lokke dig til at komme med et eksempel, sådan ligesom på, at du kan navigere rundt i kernekortet. Nu kan jeg ikke lige se, hvilke stoffer der er hvilke, men jeg kan simpelthen se, at den her, den er beta-minus reaktiv. Og så vil den så, fordi at ved beta-minus, så vil en neutron så gå væk, og vi får en proton i stedet for. Så den går en op, fordi den har en ny proton, og en hen, fordi den har en mindre neutron. Og så vil beta plus, der er det så omvendt, så den vil gå en til højre, og en ned. Og så ved alfa, der vil vi så gå 2 ned og 2 hen, fordi vi mister en heliumkerne. Og selvfølgelig ved gammastråling, den ændrer ikke på selve kernen, så der vil ikke ske noget. Den vil bare forblive sammen stof. Yes. Jamen, har du hørt det, du kan? Det har jeg nemlig. Det har jeg også. Så vil jeg endnu en gang sige tak. Jeg forklarer alt rigtig, rigtig godt. Altså min lille liste her over ting, som jeg gerne vil se, der skal han have ekstra ros for den her forklarende strålingsformer og henfald. Fordi det, som jeg gerne vil have hørt lidt om, det var egentlig spontan fission. Det var noget, der har manglet ved nogle af de foregående elever, jeg har været censor for. Og det var rigtig, rigtig flot forklaret. Og det svarer rigtig godt på alle vores spørgsmål, men lidt ærgerligt, at vi skal hjælpe ham lidt på vej med det meste af det. Ja, altså måske skulle forberedelsestiden have været blevet brugt lidt mere på at lave en ordentlig disposition. Men igen, det trækker klart op, at han ligesom kan svare på alt det, vi spørger om. Det er rigtigt. Ja, jeg er lidt træt af, at vi skulle stille så mange spørgsmål. Ja, at vi skulle hjælpe ham på vej. Det var... Efter det, altså han har jo kommet rundt om hele pensum inden for radioaktivitet, og altså, han har kommet med fine eksempler på de forskellige ting. Han har vist, at han kan navigere rundt i et isotopkort. De forskellige formler er angivet. Han har forklaret forskellen mellem Gray og Seward. Altså han har gjort enhederne nemme at forstå. Det er klart. Altså jeg synes egentlig, der er kun én karakter i mit hoved. Og det vil jeg sige er 12. Altså han er i hvert fald kommet over 10 ved den virkelig, virkelig gode forklaring af strålingsformerne og henfalds. Ja, det er enten et 12-tal eller et meget stort 10-tal.
På grund af, at vi skal hjælpe ham sådan på vej, det er det meste af det. 12 betyder ikke perfekt. Det er selvfølgelig også rigtigt. Gider du hente? Du må gerne komme ind. Goddag, Tyge. Goddag. Jamen, din fremlæggelse er gået rigtig fint. Du kom særlig godt ind på strålingsformerne og henfaldsmønstrene, og det har jeg skrevet mig bag øret, at det var særlig godt. Udover det, så du forklarer det helt basale om en atomkerne og hvordan det bliver opbygget, hvordan man navigerer rundt i et isotopkort. Der kunne jeg godt tænke mig at høre en lille smule om moder- og datterkerne, og sådan lidt, hvordan det fungerer. Måske et eksempel skrevet ned, det er lidt utydeligt deroppe. Du viser de forskellige formler, som er brugt i løbet af dit pensum. Vi havde godt nok brug for at hjælpe dig lidt på vej en gang imellem, og Gik lidt i stå en gang imellem. altså hvis vi skulle helt op og ringe, der hvor, helt op og ringe, så skulle det have været klarere. Altså du skulle have, jeg ved ikke, disponeret din fremlæggelse lidt anderledes, og have et par ting med. Også tænke mig at høre lidt om, hvad radioaktivitet, hvad man bruger det til i hverdagen, altså hvad det bliver brugt til. Det stod heller ikke så klart, men Det er lige det gode hjørne i det. så har vi valgt at give dig 12. Og den skal lige understreges, at det var særligt på grund af, at du forklarede strålingsformerne så godt som du gjorde. Specielt spontan fission, og du illustrerede det rigtig godt. Men næste gang skal du læse det mere. Så du er klar. Mange tak. Ja.